Ja, vi står her på Hancock Arena efter dagens kamp mod Fredericia. Vi vinder 1-0, og jeg tror, det er en meget, meget glad cheftræner, jeg skal have nogle kommentarer fra nu. Så lad os høre, hvad Thomas Røll han har at sige. Jeg er meget glad, Preben. Ingen tvivl om det. Det er vel det, man kalder en grim sejr. Men nogle gange der er de også der er de bedste. Vi presser langt ned i dag, og vi forsvarer os jo i største delen af kampen. Men vi får de få muligheder, vi kan forvente i sådan en kamp her. Og så er vi skarpe på en af dem. Og så får vi holdt Fredericia for at score, og så ender vi med en sejr. Så det er fantastisk. En fantastisk sejr, en fantastisk vigtig sejr i den situation, vi er i lige nu. Så vi er rigtig glade og tilfredse. Jeg tænker det måske okay, at de havde bolden meget i dag, og det var måske også det, der var vores taktik. Det ved du bedre end mig. Men at vi kommer så langt tilbage at stå, de sidste 40 minutter, var det en del af gameplanen, kan man sige? Nej, altså, vi vil jo gerne møde dem så højt op på banen som overhovedet muligt, men vi ved jo også godt, at Fredericia er et rigtig godt spillende hold, og vi går ikke ind til den her kamp med en forventning om, at vi skal have bolden lige så meget som Fredericia. Vi vidste udmærket godt, at de vil have den mere, end vi vil. Og vi var også udmærket klar over, at vi skulle forsvare os godt, og så være skarpe på de chancer, vi nu engang fik. Og det var sådan, det endte ud. Men vi ville da gerne have stået lidt længere frem på banen, og ikke være presset så langt ned i store dele af kampen. Der er sikkert nogle af spillerne på vores hold, du sådan tænker, at de yder en ekstra stor indsats i dag. Har du nogen, der har lyst at fremhæve det her? Jamen, jeg synes jo holdet leverer en fantastisk indsats, arbejdsindsats over det hele. Men en Buk for eksempel, som spiller på noget uvandt plads på den her vingbak, og til sidst også bak, jamen han gør det jo fantastisk. Og han får vist, at vi godt kan bruge ham på flere forskellige positioner. Det er en holdindsats i dag, og det er det, der gør, at vi kommer sejre helt ud af den her kamp. Men nu står vi så med en hel uge, kan man sige, til vi spiller igen. Det må bekomme holdet, og i det hele taget, ja, fysikken er godt. Næste kamp, der skal vi til Roskilde. Hvad tror du, har vi mulighed for at afgøre vores ikke nedrykning der? Det kommer jo an på de andre resultater, men det bliver dejligt med en uge nu til næste kamp. Det er ved at være rigtig lang tid siden, vi har haft det. Vi var tæt på i denne her uge. Men det skal jo ikke være nogen hemmelighed, at vi er lidt ramte på mandskabet. Og forhåbningen er selvfølgelig, at vi får nogle af de skadede klar til næste weekend, så vi har lidt flere at vælge imellem. Så vi skal bruge den her uge på at restituere, og så være 100% klar til Roskilde-kampen næste weekend. Og så må vi se, hvordan resultaterne lige flasker sig. Men de her drenge, de har det med at steppe op, når det virkelig gælder. Og vi er ikke i mål endnu. Så der kommer nogle vigtige kampe fremadrettet. Og der er jeg også ret sikker på, at vi nok skal steppe op. Super. Alt muligt held og lykke. Og lad os håbe, vi hiver den hjem på søndag i Roskilde. Ja, det satser vi på. Og går stenhold efter. Så lykke med sejren. Tak.